man taler om action. Eventyr. Og attitude. Er det altid Nuser, der er førerhunden? Og han er den eneste i verden, der kan gøre Søren Brun. Den er i luften! Til en vinder. Den her gang vil alt blive anderledes. Der kommer den nye elev. Wow, hun er yndig. Så yndig er hun heller ikke. Hun kiggede på mig. Tænk engang, at jeg skal tale med den nye pige. Hvis der er en person, man godt vil have ved sin side lige nu, så er det ens trofaste hund. Jeg vil lave op på mig selv og blive en vinder. Søren Brun! Nuser, hvad skulle jeg gøre uden en god ven som dig? Hun kan godt lide at danse, ha? Ups! Filmen om radiserne. En hund elsker dig, fordi du er dig. Det er rart at have en, som gider at lytte.